Nogen har efterspurgt, i hvert fald en, om jeg ikke kunne lave en video, hvor jeg gør mig klar til byen. Get ready with me to town. GWWMTT. Jeg starter med at tage min parfume på, som jeg fik i julegave. Tag det den der af. Der. Der. Og der. Og så plejer jeg at tage en butterfly på. Så jeg åbner her. Det er sådan nogle, sidder herinde. Og er knappet der. Den øverste. Så tager jeg også butterflyen på. Sådan. Og kraven ned. Knapper den. Igen. Så kraven den ikke sidder og flager. Der. Som herovre. Sådan der, så sidder den fast. Rigtig smart. Ja, skjorten, den er fin nok, men bukserne her, nej, den skal jeg ikke have med i byen, så jeg tager nogle andre på. Jeg har fundet dem her, dem skal jeg på. Så. Faktisk mine yndlingsbukser. Så skal jeg have bæltet på også. Der er ingen huller i det her bælte. Det er nemt. Sådan her. De her strømper, dem tager jeg af. De bliver for varme. Så jeg tager sådan nogle træningsstrømper på. Det kan jeg bedst lide. Fra Sport 24. Så skal jeg have sko på. Det bliver dem her. Fra mærke Bugatti. Købt i skoringen. Og hvis du ikke skal have døj med at de går op, så binder du dobbeltknude. Det gør jeg faktisk med alle mine sko og snørbånd. Jeg ser tit folk, hvor snørbånden er gået op, så det er jo så smart. Man kommer til at vælte i dem. Og sådan der. Det tager ikke ret meget længere tid. Og snøre dem sådan. Og hvad skal jeg så have på at jakke? Men først og fremmest fjerne lige mikrofonen. Så jeg kan få noget på. Først et halsklæde. Hvis der er koldt. Halsklæde er fra Tøjeksperten. Og en læderjakke fra Zalando. Sådan det. Så er jeg klar til at fyre den af på danskuddet. Og til sidst, men ikke mindst, jeg cykler altid til byen. Det er gået med dem her. Det tager også lang tid. Jeg drikker ikke alkohol, så jeg kan nemt cykle hjem, når jeg er færdig med byen. Du er alt for den her video.